Der er noget plads, jeg ikke har. What? Male hostile removed. What? Hvor er du lort, mand? Hvad? Ej, ham den anden. Captain Price, han kan ikke finde noget at snippe. Sæt dig fucking på den, mand. Åh, oh, hvor jeg er så fucking... Fuck, det var jeg andet. Fuck, mand.